Ja, men det her det er så bare ligesom sådan noget skiver, der fylder ingenting. Og det fylder også. Jeg er lidt misundelig. Det er meget bedre. Ja, ja. Sådan arbejde sådan. Sådan har det. Ingen kræfter, ingen ressourcer, ingen kalorier. Kom igen. Støt den ind. Ja. Det var vældig godt, og vi kan gøre det, hvor lige Arne er ude og forrest med det samme, så vi ser, om vi undgår husforståelse med den her. Nå. Tak for det. Ja. Gør det bare i bag. Ja. Noget af det, du gjorde før, var rigtig godt fra. Og ikke noget, din hånd er roligt, at det er sjælen, der sørger for, at den kommer frem ligesom en spjæld. Det er godt. Ja, Lena, flot, klap til. Ja. Ja, det er okay, man ved, når man er i landing. Det er tid til at række den op dernede. Det er en god holdning på det. Ja, hvad du her, altså ikke kommer før dig til tingene. Kig rundt nu, Arne. Kig rundt. Bløde i din skulder. Ikke noget pres. Ikke noget pres. Den arbejder lige til støtten til det. Godt, Arne. Du møder bare lidt. Lad mig holde det dernede. Mærker bare galop. En lille smule mere galop-energi. Ude ved initialet. Ja. Så med op til blok. Bare hold over. Ja. Sådan, Arne. Ja, det gjorde det. Det var en fin opskrift før. Så senglen kommer helt ned og frem omkring hesten. Bare ligger der. Og det mest naturlige i verden er bare en lige linje. Det er. Sådan, gør man det. Ikke stærkere. Nej, det nok. Vældig godt, Arne.